Den afleverer så længe om at komme op i hastighed. Og så endelig kommer op i hastighed, så kører den. Det er tydeligt, at de får folk ind, så må det være en god forhold. Ja. Og hvis du drikker kaffe, og du ikke drikker... Ja. Så siger du også skål. Skål, og velkommen. Og ser ud som om, du hygger dig rigtig, rigtig meget. Til campen, og vi sidder her og drikker kaffe, fordi vi drikker jo ikke andet og stærkere. Har du fået for meget whisky? Mangler der whisky og flødeskum i den? Vi må gøre noget. Vi må komme lidt senere, ikke? Skal vi få flødeskum? Skål, Kim. Hvad var det? Det var så sjovt. Er det en af de største løgne i verden? Det er ikke noget, det er i hvert fald mand, der har fundet på. Det er fint. Hold kæft, den er skole. Ja. Okay. Så kommer du forbi os. Tag et bil. Og vær os selv. 54. Ja, det skulle da ingen af. Nå, det mener jeg da heller ikke. Hvad står du og laver? Hvad jeg står og laver? Jeg står og pusser forlygterne. Det gør jeg. Er det efter, at din kone har fået nye tasker?